Velkommen til denne korte introduktion om, hvordan en lov bliver til i Folketinget. Man kan noget forenklet opsummere processen til fire punkter. Det arbejde, der går forud for, at lovforslaget bliver fremsat, eventuelt kommissionsarbejde, fremsættelsestalen, behandling i Folketing og udvalg, afstemning og vedtagelse. Hvis du vil vide mere om det, at finde de enkelte forarbejder, det vil sige de kildedokumenter, der hører til de enkelte lovforslag, se særskilte videoer til dette. Som allerede nævnt, går der i mange tilfælde meget arbejde forud for, at et lovforslag bliver vedtaget. I nogle tilfælde, men langt fra i alle, kan der være blevet nedsat en kommission til at undersøge emnet. En sådan kommission vil typisk bestå af en række eksperter, som er udpeget til opgaven. Kommissionsarbejdet vil blive afsluttet med en større rapport, kaldt en kommissionsbetænkning, som er forarbejdet til, at ministeriet skriver et lovforslag. Hvis du vil vide mere om, hvordan man finder kommissionsbetænkninger, se video. Forud for det endelige lovforslag vil der være foregået et større arbejde i de enkelte ministerier med at formulere forslaget. De enkelte folketingsmedlemmer kan også stille forslag, men som sagt bliver lovforslag i langt de fleste tilfælde udarbejdet i ministerierne, da regeringen har langt flere embedsmænd til deres rådighed end de enkelte partier. Når lovforslaget er klar til at blive fremsat i folketingssalen, sker det typisk ved, at den pågældende minister holder en fremsættelsestale. I forbindelse med, at et lovforslag bliver fremsat, får det tildelt et nummer. Desuden kommer der et dokument, som hedder lovforslaget som fremsat, hvor man blandt andet ser bemærkninger til lovforslaget. Efter at lovforslaget er blevet fremsat, skal det til behandling i Folketinget. Herefter går man videre til første behandling, og efter første behandling sendes lovforslaget til et udvalg, der udarbejder en udvalgsbetænkning. Bemærk, at en udvalgsbetænkning er ikke det samme som en kommissionsbetænkning. Udvalgsbetænkninger findes ved alle lovforslag. Efter udvalgsbetænkningen er udarbejdet, går lovforslaget videre til anden behandling. I nogle tilfælde kan man sende forslag tilbage til udvalget, der så udarbejder en tillægsbetænkning. Efter tredje behandling bliver lovforslaget sendt til afstemning. Er der flertal, bliver lovforslaget vedtaget. Til sidst offentliggøres loven i Lovtidende, og den endelige lov får tildelt et nummer, der er forskelligt for lovforslagets nummer.